starten af. Så er vi Jeg er sammen helt med tabt på energi. I det ene hjørne har vi Alex Lindberg, den tunge grønlænder, Valrossen fra Danmark. I det andet hjørne, med 65 kilo, har vi Morten Hus Larsen, den danske poker. Og nu skal vi sætte det her skide kamera op. Nej, ikke tryk på OK endnu. Alex, hvor er ro. Den er der. Prøv at give mig Ligger succes. klister. Giv mig succes mere. Let's get ready to... Fumble! 2 sekunder. Det er lidt antiklimatisk et eller andet sted, synes jeg ikke? Hold lige kæft, Alex. Du skal blive siddende i dumme tape. Nå, godt, kør! Ej, jeg ved, 2 sekunder. Lige klap mine bukser op. Nej, det sagde bokseren ikke til den anden. Ej, der er her vort der. Jeg tæver dig, Morten! Jeg tæver dig. Nej! Du skubber her meget. Må ikke slå rigtigt. Undskyld. Det virkede. Ej, det virker. Ej, få den ned. Kom nu ned! Ja da! Ja, du er her, meget. Kom nu op og stå! Ja da! Du stod her, mand!